Det var ultra tæt mellem Esbjerg Energy og SønderjyskE i de seks indbyrdes opgør i grundspillet. Og sådan blev det også her i den første kvartfinalekamp. Vi er 3 minutter ind i tredje periode, SønderjyskE i powerplay. Målscorer til 1-0, William Boysen. De havde Esbjerg på krogen. Her mangler der mindre end 2 minutter. Esbjerg har satset hele butikken til sidst, og så er de i powerplay 6-4. Og Oliver Kjær får fundet et hul ved nærmeste målstolpe. Udligning 1-1 en realitet. Og derfor så skulle det hele afgøres i fjerde periode. Vi er kun 1 minut og 40 sekunder inde i den. Søren Nielsen vinder rundt og får altså passeret Nikolaj Henriksen. Og Esbjerg Energy får vundet opgøret med 2-1 og fører dermed serien 1-0. Næste kamp spilles på SønderjyskEs hjemmebane Frøs Arena søndag aften kl. 19.